Hvis du gerne vil gøre hverdagen nemmere og få mere tid med familien, så kan du nu lade ovnen tænke for dig. Den her model har nemlig Chef Assist. Og det er en indbygget kogebog, som er fyldt med en masse internationale retter. Du skal blot følge instruktionerne på panelet og sætte maden i ovnen og trykke på start. Og til slut vil du ende ud med et rigtig godt resultat. Da det er en kombiovn, så får du også alle de gode mikroovnsfunktioner, så børnene stadig kan få sin popcorn, eller hvis der lige er noget, der skal lunes. Derudover får du også pizza og booster og grillfunktion. Belægningen udenpå er lavet af sort glas med inox, og det gør, at fedtet finger ikke sætter sig så godt på overfladen, så den fremstår pæn og ren. Ovnrummet rummer hele 40 liter, så du kan sagtens lave gode, store mængder af mad i den. Når du åbner lågen, så vil lyset selvfølgelig tænde automatisk, så du kan se, hvordan det går med tilberedningen. Derudover så medfølger der også en brædepande, en bageplade og en rest med til. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar ved telefonen.